Vi er de danske rosiner. Fuck yeah. Okay, hvad fanden skal vi her? Kom. Move it. Jeg vil, det her det er vores korte introvideo til vores nye kanal, De Danske Rosiner. Vi havde før en kanal, der hed Pink Bad Lax Product, men den var lidt dårlig. Det er min mening. Så vi har lavet en ny. Og så prøver vi forsøg nummer 2. Right. Bare lidt kort, jeg hedder Anders, og jeg er 14 år, og jeg kommer her fra Hadsten. Og jeg hedder Benjamin. Og jeg kommer fra København. Eller Sjælland. I Dragør. Sjælland, ja, her vil jeg også lige til at sige det. Og jeg hedder Rune, og jeg kommer fra Hinderup området. Skal lige siges, Hinderup og Hadsten, de ligger tæt på Aarhus. Som har været. Humor. Okay. Vi så spiller lidt Left 4 Dead 2 her. Og lidt campaign. Den her kanal kommer til... Det kommer til at være mange forskellige spil. Mange. Ja, rigtig mange. Og jeg tror også, Rune har tænkt sig at lave noget med simulator. Jo. Har du det, Rune? Hvad? Har du tænkt dig at lave noget med farming simulator og sådan noget? Det ved jeg ikke. Okay. En ting ved jeg, at det her det skal skrues ned for. Så gør det. Og ja, Rune han har lige købt spillet. Gå væk fra den, Benno. Shit. Jeg går solo den. Lagt den. Jeg kan bare lade mig tage den. Jeg kan solo den. Jeg ved det godt. Næste gang der kommer ind, så skal jeg vise min hemmelige taktik til det. Jeg kender det godt. Du skal bare gå helt tæt på den og skyde den i hovedet med shotgun. Ja, det er præcis. Auto-shotgun. Ja. Are you with me? Ammo. 2 retarderede mennesker, kom lige med mig. Jamen, vi skulle lige have ammo. Undskyld. Nej, Som sagt, første gang. Så jeg kender ikke rigtig spillet. anden gang. Ja. Du spillede også en Nej, runde Benno, før. vi har haft det lidt tid, og Rune han har lige købt det. Hvilket viser derfor hans lack of skills. Men jeg klarer det sgu meget godt. Det er sgu så meget sagt. Benno, kom her. Vi er inde under brænde tingen. Er du klar? Ja. Nå ja. Nej, Benno, vi er rigtig godt lige inde under den brænde slukker. Ja. Det er meget Og den dejligt. her, der kommer meget ud af den her. Sådan. Ordentlig omgang. Pills here. Fuck yeah. Weapons over here. Pants over here. Ja. Benno, så Vent, tæt, du Rune, finder du en skal aldrig gå brændslukker. alene. Hva? Du skal aldrig gå alene. Rune altid går alene. Altid gå alene, Rune. Ja. Kun dig. Hey, vent lige med at gå ned, mennesker. Molotov. Ja. Dejlig brændende. Rune, Han hop jockey ned. dernede. Hop ned, Rune. Hop ned, Rune. Rune, gå ned. Så får du masser af liv. Fuck, jeg faldt ned. Lort. Wow. Men ikke det der, man kan brænde, når man er i vandet. Fordi man lægger hele kroppen under vandet. Ja. Ja, en charger. Hyggelig lille. Sådan en hyggelig lille en. Den har en meget lille arm og en meget stor arm. Kan vide, hvad den laver i sin fritid. Fy for helvede, Anders. Den har trænet den ene arm. Jeg ved ikke, se Family Guy. Mig? Ja. Jeg ser det nogle gange. Jeg ved godt, hvem Quagmire er, ikke? Hvad? Jeg ved godt, hvem Quagmire er, ikke? Jo. Der er sådan en afsnit, der opdager han internetporno. Oh shit, tank. Shit. Der opdager han internetporno, ikke? Så er sådan, Ja. han er i hans hus i en hel weekend, og så mod så den ene arm bare fucking buff. Det ser så godt ud. Nå, vi skal videre. Chargeren har vist nok gjort det samme. A helicopter. Sådan. Den har haft en travl Tag weekend. den ene arm. Kommer I? Ja, jeg skulle lige have opfyldt. We might need these. Den skal bare ikke en AK. Kom. Prøv at se, hvad jeg går rundt med. AK, det er det Rune, bedste du er våben. slet ikke den eneste.
Det, Rune, du ved godt, det er de værste våben i spillet, ikke? Hvad for en? M16? Nej, Scar. Nå, den er ikke så god, nej. Den er fin nok. Ej, det er dårligt. Ej, Men 16 eller Den er fin ikke, nok. så kører det fandme. du ved godt, vi skal over på Jeg er klar den. til at starte hårdt. Shit. Rune, løb op på den her rushbane. Når den åbner sig. Har nogen, der har pipebomb? Det kan jeg ikke påstå. Ej, det er der ikke nogen, der har vist. Go, go, go. Man skal bare ikke blive taget af en smoker heroppe. Jeg ved ikke, om det er et dårligt tidspunkt at sige det, men mit tastatur begynder den begynder at bevæge sig til siden. Selvom jeg ikke tror For på det. helvede. Det var ikke så godt. Nej, det er lidt smålet. Efter Det er rushbane. ikke det, der skal ske, mens man surfer i CSS. Nej, Så kan du sige dem hurtigt galt. det er nok det værste, der kan ske, når man surfer. Ja. Det eller Hvad de sker der ikke for gider coach? bevæge sig. Godt. Boomer. Vent lige, Benno. Ej, lort. Der er en, der boomer, der er skidt på dig. Ja. Du er en oversprejtet med lort. Oversprayet. Deactivate. Jeg er derovre. Det er frækt. Nej, ikke alligevel. Nå, fuck det. Stop det lort. Crowbar style. Jeg har jo fundet en helt ny kampteknik, Benno. Noget crowbar style. Det går på at smadre alt og alle med kojern. Ja. Eller koben, fandt det ud. Fungerer meget godt. Fy for helvede. Der er sådan en zombie herovre i skideposition. Nå, det gjorde det så ikke længere. Det havde virkelig skidepositur. Meget smukt. Nå, skal vi komme videre? Hvis jeg kunne huske, hvor det var. Ja. Nej, der. Hvor er det, man skal Ja. videre hen? Er det ikke her? Bare følg pilen, så er du ikke helt på vildt spor. Så ved jeg det til næste gang. Det er en orange pil. Det er lang tid siden, jeg spillede den her bane. Og så er vi næsten færdige. Lol. Yeah. Det er bare et kapitel, Rune. Everybody inside. Yeah. Gå ud. Jeg skippede lige den der loading screen, fordi Fraps den driller lidt, når man gør det. Eller hvis man ikke gør det. Bare lige en heads up. Men vi fortsætter her. Fordømmet Fraps. Reloading. Scumbag Fraps. Hey, I'm reloading. Rune tager et andet våben end den. Rune tager et andet våben end den der. Så tager jeg bare et shotgun. Let's go, motherfuckers. Reloading. Vi har. Whoa, that hurt. Oh, shit. Watch out. Kom til papa. Push your dad. Når jeg har crowbar, så er jeg... Headshot. For mig er det en pickaxe, på grund af, at jeg har en mod. Det er frækt. Ja, ja. Hash. Og katana. Hvor? Jeg har den. Jeg kan ikke lide dig. Det er mit absolut favoritvåben. Samme her. I hvert fald med lige våben. Melee, ikke melee. Nej, det er mit yndlings, det er motorsav. Jeg kan ikke huske, hvilket våben det er, man skal bruge til den. Jeg vil også prøve. Jeg kan ikke huske, hvilket våben man skal bruge til den. Jeg kan høre et eller andet ulækkert dyr. Nu er dig. Ej, Ja, prøv det at kan godt være, det var mig. Spætter. Ej, det var så en boomer. Der er en, der har kastet op på dig, hva'? Ja. Det er frækt. Jeg blev fuld med lort igen. Det er frækt. Kom, mennesker. Vi skal videre. Dø med min katana! Øjhuller. Den fungerer altid. Vent på mig. Okay. We got a hunter. Let's get him.
inside the stable. I have an idea. Der er en hunter. That one's mine. Nice shot. Jeg kan høre en... Der er en witch. Klarer du den? Jeg har ikke autoshotgun, men jeg kan gøre det på forsøg. Det var et meget dårligt forsøg. Ja. Jeg skadede den da. God slat. Okay, det er her, hvor vi skal skynde os. I owe you one. Cover me, please. Vent lige, mens jeg skal heal. Ooh, all no. better now. Og kør det. Nogen, der har brug for pills? Jeg har lige spist nogle. Okay. De smager godt. Through there. Hold up, gonna heal. Pain pills give you a temporary health boost. Det vidste jeg godt. Ja, crowbar. Crowbar. Ko. Lækkert. Hey, en guitar! 2 sekunder. Det er et minivåben. Jeg muter lige min mikrofon. Yep. Kom, Rune. Nå, Reloading. Through this All door. right, weapons. I can use these pills. Ja, nu har jeg endelig fundet en autosniper. Guns here. den her vil jeg hellere have. Autosniperen bedre. Har du lige taget det våben, jeg havde før? Eller det Jo, kunne være. du har taget et våben med knap nok nogen skud. Så er jeg tilbage. Yes, fireøksen. Endelig. Fireaxe. Fanden, så venter ikke engang på mig. Jeg tror, jeg vil give dig. Hallo, kom lige hen til den der hest. Du er en hest. Nej, kom hen til Jeg hesten. kommer hen til hesten. Kom så. Jeg er hen. Watch out! Men jeg skal have noget adrenalin. Nej, hurtigt. Jeg er her nu. Eller det er en ko. I numsehullet. Nej, der kommer zombier. Sut på den her. Ej, jeg bruger den ikke nu. Sut på din mor. Godt, jeg synes med, at det er sådan en anden sag. Jeg har en autosniper. Er jeg ikke bare dygtig? Kom. Jo, du er rigtig dygtig. Come on, bitches. Bitch. Go, go, go. Get to the chopper. Bitch nas. Bitch snitches. Os! Shit. Okay. Jeg hader hunters, når de tager point. shit. Tank. Når jeg bare lige heads up, Rune. Så du husker at undgå de her store flyvende sten, vi kaster med. Who in the hell just shot Du me? skød mig, dine spasser. Undskyld. Reloading. Reloading. Der er adrenalin herovre, hvis der er nogen, der vil have det. Har allerede. Reloading. Rune har ikke. Vil du have noget el, Rune? Hold vent. Nej, det vil du se. Jo, det vil jeg gerne. Så tag den. Hvor er det henne? Der er lige her. Hvor jeg står. Ja. Der er også en molotov til dig. Jeg har en molotov og adrenalin. Here. Ja. Også Midnight Riders, fuck yeah. Rune. Benno, elsker du ikke Den Midnight her- Riders? Ja, hvad for noget? Elsker du ikke Midnight Riders? Reloading. Jeg har aldrig hørt deres musik. Det kan man se inden her jo. Men det er vist meget populært i Left 4 Dead. Er det? Har I aktiveret det? Ja, jeg har. Okay. Opdagede du ikke det, eftersom der kommer zombier fra overalt? Jo. Men det er jo bare helt normalt i det her spil. Sat. Katana! Mærk kraften af min katana. Mærk kraften af min benzin. Mærk kraften af min Powerpuff Duk. Fuck yeah. Okay, kom. Du ved Go, godt, der er go, go. ilde. Jamen kom. Fuck den er i. Jaja. For helvede der, de vil bare ikke gå væk. Hvor de kraftige med. Kommer I? Pas på! I form af øks. Molotov! Ud på den her fuckers. Rune, er du retarderet? Go. Rune, du
ved godt, du er pænt retarderet, ikke? Pills siger. Nej. Altså, jeg tog bare nogle pills. Nå, pilsdealer. Ah! Vi er der næsten. Suck mig til dig. Hey, Nej, hvad? jeg stormede måske lidt for meget. Lidt for mig. Jeg kommer nu, når ilden er væk. Så skal jeg nok komme og hjælpe dig. Ej, for du har fuck ilden. Jeg stormede måske lidt Du for er meget min lige ven, der. fuck ilden. Ja, din ven. Oh! Ah! Shit. Okay, løb ind. Ej, fuck, hvor er det flabet der. Oh yes, Lorte Echo. Hunter. Dø! Jeg skal lige... Ikke lukke døren, ikke lukke døren. Vi er tilbage, og ligesom sidst der stoppede den lige, så vi ved loading screenen. Jeg beklager altså, hvis mine forældre lige kommer ind. Fuck dem. Fordi jeg har sagt til min lille søster, at hun skulle sige til dem, at... Ja, når de kommer. Men... Jeg ved, jeg kan ikke regne med hende, tror jeg. Din lille søster, er hun ikke pænt ustabil? Hvad? Er hun ustabil? Nej. Og jeg er boomerbile. Boomerbile. Fuck yeah. Boomerbile og Molotov, den er bare god. Jeg skal altså lige ind og skide. Det gør du bare. Åh, sådan. Det er frækt. Altså, Det der er var nogen af jer, godt. der finder en katana, så hælder for den. Jeg har den allerede. Ja, hvis du er enig i. Kæft, der er mange herinde. Du må ikke få lov at skide i fred nu. Se her. Ja, man. Jeg er i gang med at Pas skide. på. Der Han kommer, så efter jer. der kommer 10 zombier, så siger du pas på. Ah! Der er en skrigende kælling. Og der er en tyk. Boomer. Der er sgu da ikke nogen skrigende kællinger. Jo, Hunteren. Nå. Tror du mente en witch? Nej, de græder jo. Ja, er det ikke også skrigende? Jeg ved, der brækkede sig. Og Hvornår har jeg fuck yeah. Jeg går op og lave stage lighting. I må ikke, ikke trykke på Benno, den nu. gør mig en tjeneste. Begynd Hvad? at fordele de her fyrværkeri, der ligger herovre ved mig ud. Okay. Rune, du må ikke trykke på nogen knap, okay? Jeg er DJ, okay? Ja. Jeg har sat noget fyrværkeri her. Og noget her. I am DJ. Og noget op på scenen. Der er det vibrator heroppe. I can use these pills. Vibrator. Det er også den. Tænk mig på den. Det mig på mig, et sted du sætter til den. Ja, der er også her. Ja. Nu ved vi da det. Altid være en lejlighed. Der er altså også noget herovre. Du rører Fyrværkeri. Rune uanset Nej, hvad, så et rører eller du ikke noget. Rør ikke ved knappen. Jeg er DJ, okay? Er I klar? Ja. For the rock. Rune, vi går herop. Følg efter mig. Rune, Hvad? følg efter mig. Så skal vi herop. Er det ikke bare god musik? Nej. Sut på den her. Okay, Rune tager... Okay, du har taget sniper, godt nok. Ved du godt, hvordan du sigter, Rune? Ja. Godt. Jeg har fundet en jockey. Og nu er den død. Du fandt den, Jokke. Okay, jeg dækker os. Du skyder dem. Eller jeg dækker trappen. Eller stigen. Hold øje med smokers, fordi det er det værste her heroppe. De hiver en væk. Ja. De hiver i den. Ah, fuck. Ja. Smoker. Hvorhenne? Jeg kan ikke se den. Coach har Åh. Godt nok. Fuck, han der.
Jeg healer lige mig selv. I have to heal. Der er en jockey hen mod... og der kommer hen mod scenen, jockeyen. Hyggeligt. Og der kommer en tank nu. Jeg Rune, ved godt, jeg var til jogging. Rune, skyd tanken. Hans mor kom. Fuck, der er en tank. Skyd. Rune. Skyd tanken. Smoker. Rune, kast den. Nej, ikke noget. Rune, er du... Hvad er der? Er du FK? Jamen, Hans Han er mor FK. kom. For skyld over. Reloading. Kick to death. Vågn op, Rune. Der er en jockey på banen. Bullet mouse is now idle. Reloading. Jockey around. Lokal sniper god heroppe. Mm. Der kommer en jockey bagfra. Har noget. Men nu er Rune tilbage, tror jeg. Nej, Rune? Nej, du er passiv. fordi mit game, det fucking... Passiv aggressiv. Undskyld. Eller Passiv nogen altid, det er altid dig. Du ødelægger altid det hele. Hold nu bare kæft. Nej, det er rigtigt. Nå, men til gengæld bliver hun da passiv, så skyder han. Nå, jeg der ser den her video på kanalen. Skal lige vide, Rune han har det lidt med at være en rage quitter en gang imellem. Hold nu kæft. Skal jeg holde kæft? Ja. Det er jo rigtigt. Jeg advarer dem bare. Bare fordi det er rigtigt. Ja, jeg skal sige sandheden. Jeg skal bare sige én ting til jer. Hvis vi holder en livestream på et tidspunkt, hvor det bliver inde på en Minecraft server, så skal I holde jer væk fra de to. Fordi de kommer til at torturere jer. Okay, hvem var det, der ikke killstealede der? Der er en boomer. Ups. Jeg kan komme med nu. Pas på! Ja, det. Det er ikke bare flot fyrværkeri. Firework! Cause baby, you're a firework! Simpelthen godt. Hvorfor? Der kommer sting herop! Der er sådan en tank lige. Au. Er du inde igen? Au, Ja, det er au, du. au. Kom, vi skal ned til helikopteren. Ja. Get to the chopper! Get to the chopper. Og hvis I ikke vil hvem det der er, så har jeg aldrig set film før. Gå væk. Er det gamle Schwarzenegger i en eller anden film? Jeg kan ikke bare huske det. Jo. Fuck. Gå væk. Undskyld. Fuck. Den er helikopteren. I'm in the chopper! Hvor er det derovre? Der er en zombie inde i helikopteren af en eller anden grund. Jeg kunne godt bruge noget hjælp. Jeg er inde i helikopteren. Jeg er ligeglad med rummet. Er den lyn? Hvordan kommer jeg op i chopperen? Hopper op i den. Hopper ind. Det er nu ryk lidt til siden, du tager begge sider. Nå, Ja. Det er nu sæt dig på sædet. hvordan hjælper man ham? Hop på den der. Du kan lade være med at hjælpe ham. Bare red dig selv. Det er svært. Hun redder dig selv, eller vi skyder dig og redder os selv. Hun er løftet herop. Fuck, der er en tank halvvejs inde i helikopteren. Jeg røg ned. Ind i helikopteren hurtigt. Jeg er i helikopteren. Jeg overlevede det. Selvom jeg var pænt skadet. Hvordan kunne tanken Ja, ramme dig? men så vil vi gerne stoppe den her video og sige farvel. Ja. Det har været Farvel. hyggeligt. Ses. Farvel. In memory of Nick Bullet Mouse and Pim Terror. Du Nå, kommer ja, der hvis I ikke over opdager det, jeg hedder Burning Terror på Steam. Rune han hedder Bullet Mouse, og Benno han hedder Sommernissen.
glemmer ikke at subscribe, så I kan blive Okay. Men farvel.